Har du nogensinde prøvet at gøre det for? Så start. Altså, først skal vi ind i nejlen. Bekrona og shamra bekrona og ajina bekrona. Har du også haft fingrene i det? Ikke andet det her nu, hvor det lige gik galt, ikke? Så meget, du har op. Ja, ja. Er det, du vil gerne have? Ja. Ja, det kunne du bare se. Hvis den går ud, så går den ud. Ja, det er jo noget, der går med. Skål på jer. Kan se. Hvad skal vi tage på det? Hvad er der for? Hvor er du lige ved at læse en besked? Okay. Tak, vi går i luft og lader så mindre til. Øreren! Min ejler går på øreren! Hej alle sammen.
alle farver af min yndlingsfarver, men specielt rød og hvid.